Dagens første dårlige nyhed handler om tomhedsproblemet for lineært begrænsede automater. Hvordan ser det ud? Jo, det er givet en lineært begrænset automat. M. Gælder det så, at sproget genkendte M er tomt. Og parametren i det her problem, det er M. Det her, det svarer til tomhedsproblemet ELBA. Som er sproget af alle de beskrivelser af M. Og det gælder, at M er en lineært begrænset automat. Og L af M er tomt. Og det der som sagt er den dårlige nyhed, det er, at følgende sætning gælder. ELBA er uafgørbart. Og som så ofte før, så er det et bevis ved reduktion. Det er en reduktion fra A til M. Og det vi starter med at antage, det er at antage, at der er en afgører. Den kunne så hedde MELBA. M-MELBA. For tomhedsproblemet for LBA'er. Men så kan vi bygge. Jeg skal også prøve at skrive det lidt pænere end det. Så kan vi bygge en afgører fra A til M ud fra MELBA. Og ideen i den afgører, det er som så ofte før at lave en oversættelse. Vi viser, hvordan vi laver ud fra en ATM-instans, M,W, en LBA, kaldt B, M,W, den afhænger af B og W, som opfylder at, hvis nu at M, vores styremaskine er stedet W, så der vil den maskine, vi har konstrueret, så vil det gælde om den, at så er L af M, eller B,W, det er ikke tomt. Og hvis M accepterer ikke W, jamen så er L af B-maskinen, det er tomt. Og det vores maskine, den skal gøre, vores B, den accepterer simpelthen alle de accepterende beregningshistorier for M på W. Det er altså nogle strenge der på formen. Hash. Første konfiguration hash. Anden konfiguration hash. Op til sidste konfiguration hash. Og vores B,W. M,W. Den ser sådan her ud. Den siger på input. Som følge af konfigurationer. Så tjekker vi, at den følge af konfigurationer er en accepterende beregningshistorie. Vi går betingelserne igen med en efter en. Vi tjekker, at C1 den er Q0W, så det er startkonfigurationen for M på W. Og så tjekker vi, at CI, den fører til CI plus 1, det skal den gøre for alle i mellem 1 og K. Og så skal vi tjekke, at CK, den sidste konfiguration, den rent faktisk er accepterende. Jeg påstår, at det her, det er da selvfølgelig en Turing-maskine, der kan tjekke,
hvis vi giver den en række konfigurationer, er det en udgør de en accepterende beregningshistorie. Og det er klart, at L af den her maskine, det er tomt, hvis der ikke er nogen accepterende beregningshistorie, og det er ikke tomt, hvis der findes en. Men hvorfor er den her maskine en LBA? Jo, hvis vi nu kigger på, hvordan den er det med båndet. Så lad os prøve at se. Her har vi båndet. Sådan. Og på det her bånd, der står en følge af konfigurationer. Jeg får sat noget hash. Så kommer en konfiguration, så noget hash. Så den næste, bla bla bla, og så det sidste, den sidste konfiguration. Med lidt hash. Og det er ikke så svært at se, at når vi skal tjekke betingelserne, den her, at tjekke den første konfiguration af Q0W, hvordan gør vi det? Jo, det kan vi gøre alene inden for de her felter her. Det kræver ikke mere plads på båndet end det, som er her. Så det her, første betingelse, er nem at tjekke. Hvad med den næste betingelse, vi har her? Tjek, at hver konfiguration fører til den næste. Lad os se. Jamen her skal jeg bare, zigzagge. Først så besøger jeg et felt her. Så besøger jeg et tilsvarende felt herover. Så besøger jeg et felt her, så besøger jeg et tilsvarende felt derover og så fremdeles. Og hver eneste gang skal sikre, at de to felter enten er det samme, eller det ene er blevet ændret fra det foregående, vi bruger overføringsfunktionen. Det kræver heller ikke mere plads end en input. Og til allersidst, så skal jeg tjekke den tredje betingelse. Det er jo den her, hvor jeg skal tjekke, at den sidste konfiguration er accepterende. Og det kan jeg bare gøre. Jeg går hen og kigger, hvad der står her. Så det her, det er nok plads. Så det er da en god nyhed. Jamen, så kan jeg så få lavet mig en afgørelse for ATM. Og der konstruerer jeg i den afgører, der konstruerer jeg lige præcis min B. Min afgører fra ATM siger på input sådan en ATM-instans. Det første jeg gør, det er, så laver jeg B-maskinen, vores LBA. Den der accepterer alle, accepterer en beregningshistorie, hvis der er nogen. Og så kører vi simpelthen vores afgør for Elba på input den her maskine beskrivelse BM.W beskrivelsen og så svarer vi det modsatte af hvad den svarer. Så hvis Melba siger B genkender det tommelsprog, siger vi ja, der er ingen accepterende beregningshistorie. Og hvis B ikke genkender det tommelsprog, så er den accepterende beregningshistorie. Så derfor skal vi svare det modsatte af, hvad Melba svarer. Men det er jo faktisk en dårlig nyhed. Nu var vi lige så glade ved at få lavet en afgørelse for ATM. Det eneste ikke trivielle, vi havde brug for at vise den, det var, at vi troede på, at Melba den fandtes. Men hov, det kan den jo ikke. Så snart den kan findes, så vil vi have en afgørelse fra ATM, og det kan vi ikke have modstridigt.